Jeg sparede lige en masse ammo der. Skål. Jamen så er vi jo Okay, bare, så han er er ikke død, han er ikke død. Bambi er ikke død. Bambi er ikke død, og ham der på havnen er ikke død, så. Jeg er nede på havnen. Ja, husk dig nord for dig. Jeg er tilbage igen. Jeg har ikke engang været inde og hente bandage. Vi er inde, Willem. Okay. Og de to, dem vi så, de er ikke døde. Jeg skal også først have bandage, når jeg bliver ramt af noget. Og du kan lige så godt få det, den her. Ligesom lige nu ved vi, han har lige skrevet til mig jo, at efter restart klokken 0000, så går det løs. Ja, okay. Det er vigtigt lige at vide, hvor hinanden er nu. Jeg er det samme sted nede foran græsset. Jeg løber over bokset. Der er en, der løber nedenfor her. Nej, det er mig, det er mig. Godt. Du skal lige sige, hvor jeg er. Jo, nu kommer han. Han kommer ud i det åbne nu. Ja, se ham. Han har våben. Jeg skyder. Misset. Det er godt, der ved han. Jeg ved ikke, hvad det er. Most likely. Han er der ved guard tower. Er han ved guard house? Ja. Det der var jeg så på sidste hvert fald. Jeg kan ikke se ham længere. Kenny? Skyder du to skud gange, Kenny? Eller kunne jeg ikke et? Nå, det lyder bare sådan en dobbelt skud. Nej, der blev skudt to gange. Ja, det var helt op nordpå, helt op nordpå. Jeg løber på dem via vejen. Pas på. Vi passer på. Kan være en trap, han kan have tre af hans venner, der ligger derhen og venter på, at du kommer hen. Tak. Jeg vil næsten sige, jeg håber det. Nej, nu er jeg. Jeg kan ikke hjælpe nu, ikke nu. Jeg er oppe i den grå mur. Boxet. Han er over i boxet. Eller så er det like. Jeg er ved boxet. Godt. Okay, jeg kan huske, at du er på at tøjkæle. Ja, brandmand. Fire. Fire, ja. Fire derhjemme. Gul hjemme. Jeg sidder bag et busskur heroppe på den anden side af muren. Den løber ind, løber ind i muren. Det var der ikke, Kalle. Det er mig. Og ved bilerne. Helt oppe. Ja. Han sidder her og sidder og gemmer sig for os. Eller ligger afsted. Det skal vi ikke det her, for det ender ikke godt, Kalle. Apartment clear. Okay. Vi kan godt snakke videre. Jeg har jo faktisk også skudt med min efter Kalle Zombie, den gang han løb næsten ind i siloen. Det er rigtigt. Og der, jeg ser to spillere. Tre spillere. De løber hen ved jernbaneomskæringen nu. Ja, de er lige ved siden af mig. Fire spillere. Lige ved siden af mig. Jeg skal have bare så skud nu. Skyd for helvede. Bare skyd efter dem. Bare skyd. Der skal bare larmes nu. Tak. De løber hen til politigården. Ja, de er efter mig. Jeg vil vælge skud, vælge huset nu. Du kan jo trække dem ud midt på græsset, Kalle. Der sidder både mig og Kenny jo klar til skud, og vælge også. Ja. Hvis de tør det. De er fire guys i hvert fald. Og de er hen ved... Ja. Hvor er de? De er hen ved det hus der imellem. Hvad hedder det? Gul hus der ikke... Piano hus. Piano, okay. Det kan jeg se herfra. Ja, piano. De løb derhen imod. De har ingen bukser på, og de har våben. Ja. Ingen bukser, de er det er sådan typisk. Så kan de kende hinanden. Ja. De er alle sammen ens klædt i hvert fald. Der er fire guys. Okay, så er I 4 mod 4. Men de er ikke mere, Kalle. Nej. Men de kan jo ikke dække alle vinkler af det hus, der kan de. Jo. Det er fordi, der er en trappe ovenpå. Oh, Vestergaard-huset. Der vil lukke en dør. Det er i Vestergaard-huset. Ja, det er den gule. Ja, ligesom politigården. Det her ligger 30 meter foran. Åh, jeg ligger. Men prøv at høre, at det der ham der, han er lukket derind. Han er lukket ind derinde. De er jo ikke løbet derinde, det kan selvfølgelig have set dem. Jo, men jeg er også i tvivl efter, om jeg så, at de løb videre, fordi man kan ikke se, hvor fanden de kom fra jo.
Men det kan de altså godt jeg være. Jeg ville sgu have set dem. Men de er i Vestergaard-huset i hvert fald. Der er i hvert fald nogen i Vestergaard-huset. Men hvis der kommer en Bambi ind i Berezino nu, ikke? Så overlever han sgu nok, fordi ingen af os kommer ind på hovedvejen. Nu kommer der en Bambi på hovedvejen. Han er ind på politigården. Det er en uden bukser på, der er i politigården nu. Er det? Okay. I politigården? Ja, han har ingen bukser på. Nu skal du passe på, Kenny. Ja, det er ikke at søge på at flye op. Det er det nok. Lad være med at skyde efter ham. Der løber en nede ved T-kryds også. Jernbaneopskæringen. Løber to dernede. De løber sydpå nu. Hen over jernbanen videre. Det er dem uden bukser. Hvad har de udstyr? Jeg kan ikke helt komme til at se det. De rifler, kan jeg se. Det er et eller andet rifleværk. Og de har de med hånden eller på ryggen? I hånden. Okay. Jeg kan ikke se, hvor de er, men de løb bag ved togvognen. De løb sydover. Ja. Nu skal du passe på, at de ikke prøver at krydse ned bag... de ikke prøver at krydse ned på havnen. Ned bag træerne og den der gravko og så videre. Ja. De løber hele tiden. Det er korrekt. Han er i højre vindue, Kenny. Fuck, du kunne tage ham der, Kenny. Jeg er væk. Jeg er over på sydsiden. Han stak hele hovedet. Han stod i højre vindue. Jeg tænkte, er det ham? Så gik han ind igen. Han står i højre vindue i midten. Nu går han igen, Kenny. Står han der? Jamen, han prøver også på at lukke. Der må være en anden, der prøver på at skyde. I højre vindue? Ja, i højre vindue. Blev det skudt der? Nej, jeg hørte det ikke. Skal jeg prøve at sætte mig op og skyde på det? Hvis du kan. Bare for hygge. Hvem skyder der? Jo, men jeg tror ikke ramt. Han stod der længe i vinduet. Du skyder da ikke med silence, gjorde du det? Skyder I begge to, eller hvad? Nej, jeg skyder ikke. Jeg noget, jeg kan skyde. Han stod der faktisk længe, ja. Men der blev skudt to gange med silence gun, og samtidig med. Så han står der igen nu. Ja, men han prøver på at lukke os til Kenny, jeg prøver at sætte dem op, så jeg kan få skud på ham. Der blev skudt to gange i sejlet. Hahaha, den havde han så ikke set komme, lad os sige sådan. Ved han? Det ved jeg ikke. Men jeg fik 3-4 skud lige ind på ham med sporteren, men det var igennem noget god chance for, at han har taget på hug i hvert fald. Mm. Han er opmærksom på kranen, han aner ikke, jeg er her. Nej, det tror jeg ikke. Kale, hvor er du henne? Ja, ved skolen. Kan du gå i apartment buildings, Kenny, op, Kale? Kan du gå op på apartment buildings op i på altanen? Jo. Yep. Der kan du se to vinduer fra den anden side. Kunne man være så heldig, at han... Prøv, der er en chance for, at han lægger død op. Jeg vil ikke afvise det. Nej. Han fik da nogle skud. Så. Jeg er død. Hvorhen, Kale? Okay. Apartment buildings. Hvor var han deroppe? Ja, der var en. Og han bløder meget. Så. Jeg er døde. Jeg respawner. Okay, han er løbet eller gået ind i politikeren nu, tror jeg. Det er mig. Ja. Han var måske nok unconscious før, måske. Der kommer nogen... Jeg fik ham! Der er en der. Der er en. Hallo. En med uden bukser på vej hen mod politikeren nu. Ja, jeg har lige fået den ene ind i politikeren. Ja. Han løber ind for nu, Kalle. Der kommer. Hallo. Der kommer. De er ind for nu, Kalle. Jeg er død. Skal jeg bare rushe ind til ham? Nej. Han har en MP5. Du kan ikke... Jeg har også en MP5. Han kommer jo til at sidde og vente på dig. Men han er jo lige nu, han er i panik. Der er så meget kaos derinde nu. Jeg fik hans ven. Ham op på første salen. Ja, ham fik du med en spade, så jeg. Med en spade? Det var genialt. Jeg var lige ved at komme ind til døren. Kan jeg tror, han blev bange. Kan jeg gå noget sted hen, hvor jeg kan se det der, udover kranen, der er bagved? Der er et vindue, der peger ud mod, der peger ind mod den der røde bygning, ja. I forlængelse af den blå bygning. Det er det, jeg kan se ham igennem. Nu er han gået ud, han render venstre om den blå bygning, hen mod Kennys kran nu. Ja, jeg kan se ham. Han løber hen mod den røde cigarbygning. Der er to. Den ene, han render hen. Den ene render hen mod Kennykran, den anden rendte venstre om den eller højre om den røde bygning. Jeg kommer. Nu render de begge to den samme vej ud mod græsplænen. Jeg kommer. Hegngræsplænen. Kenny, hegngræsplænen.
100 meter på skåbet, du. Yes. Jeg tror, de blev for skrækket af at skyde derinde på. Jeg er ret sikker på, at de ikke havde forventet det der. Hvor er de henne nu på hegngræsplænen? Jeg kan ikke se dem på hegngræsplænen. Jeg kan bare se, at de rent den vej ud. Måske er de inde i den store røde fabriksbygning. Jeg kan ikke se noget på den her side af den lige nu. Jeg står bag bokset, bag de her blikskuer og kigger ned. De er nok ind i den røde, ikke det, tror jeg? Jo, det er den bedste sandsynlighed, der. Nu kommer en ud nu. Hvad var I løber han, Kenny? Han er hernede. Han er nede i containeren lige på den anden side af muren her, og nede ved kranen. Hvad for han er en er i... Den container er der i hullet i muren hernede, lige nede foran mig. Ja. Der står der sådan en orange rund benzin og standard. Der er der en container, der står hen langs muren. Kan jeg se den, hvis jeg kommer fra muren mod hovedvejen? Ja. Der skal du nok passe på, der kan han kigge lige ud på dig. Ja, ja. Ja, husk det er to. Og nu kommer den anden ud. Han går ind i den anden container der over ved den røde bygning. Han må næsten vel lukke døren derovre. Det var skudt. Sands også, det var mig, jeg misser ham. Kraftedeme. Blev du ramt? Døde du? Nej. Ah. Jeg tog ren, næsten ren skud. Godt, Kenny. Nu sidder jeg lige bag fabriksbygningen. Jeg skal bare lige forstå, hvilke container de er i. De er i containeren. Den container, der er. Den helt røde container. Over mod fabriksbygningen. Lige ved siden af indgangen til fabriksbygningen. Ned mod mig. Der han lukket døren over mod dig. Der han inde i. Og så er der i over den der lige herover mod muren, på indersiden af muren, herover mod den mig. Den røde eller grøn, eller hvad den er? Ja, den er sådan, ja, lige præcis den. Der er der også en i. Det er der, de er. Død. Han død. Sådan. Konge. Hans ven. Er der en mere? Hans ven dør nu. Nej. Fuck, hans, det er konge, det hans der. Hans ven har set mig nu. Hans ven er på døren ind til den anden nu. Hvor er han henne? Hvor han sidder i en røde container der. Var en zombie? Ja. Er det den over mod containeren? Eller over mod fabrikken? Christian? Prøv vent. Ja. Det er ikke den over mod muren? Jeg er død. Af ham. Ham tæller på dig. Han ligger død bag containeren. Okay. Ham, han sidder i den røde container lige ind til så skal du skal. Okay, der kavler op nu. Du så det, ja, det er der. Så er det vel. Så skyder du ham. Ja, han ser jeg ham lige. 200 meter. Sæt dig op på hook, så ligger du ham ned. Jeg sidder på hook. Ja. Han kravler op nu. Ja, jeg kan se ham. Han kommer på den anden side nu. Hvis han tør. Han er frem, på modsats. Han er ikke kravlet op. Kan jeg pege på Yes. Jeg kommer nu. Okay. Han vil i hvert fald skræmme dig frem, vil jeg sige. Jeg tror, han er til at skyde efter mig, men han ved ikke, jeg er. Skyder op igennem bunden. Kan du ikke tage ham, Ville? Hvordan? Han er nede. Er han nede? Ja. Han er død. Jeg er på vej. Jeg er også på vej. Jeg sidder lige bag togvognen nu, og lige får pulsen med. Stærkt. Jeg sidder lige bag den i går. Jeg ser den sidste. Han er nede ved den røde. Ja, han står der på hjørnet og lurer ud. Nordvestlige hjørnet og lurer ud. Jeg skal sige med lov for, at han blev brugt uden skud. Han død. To led. Ham ved den røde. Ja, nemlig. Hvordan? Vigtigt. Hvem dræbte ham? Kenny. Cool. Gør jeg. Så mangler vi en. Med min stenøkse. Vent. Vi mangler en. Hvordan laver man stenøks? Sten kniv. Ja, jeg har ham. Han er med mig. Hvor er han? Jeg ser skuddene. Jeg kommer. Hvor er han? Jeg tør vel også godt rejse mig op nu, gør jeg ikke det? Jeg ser ham. Hvor er han? Come at me, bro! Come at me! Jeg ser ham. Don't gonna be anymore, please. Don't gonna be. Jeg er død. Hvor skyder I? Over på den modsatte side. Han har ham. Kenny, op og skyd på ham. Han løber ned på havnen. Hvor er han? Hvor er han henne, Kenny? Hvor er han henne? Han er inde i, så han var inde i det der betonrør. Han er inde i det hvide betonrør over på min side. Jeg kommer. Yes, du tager ham lige fra den anden side. Han vender herover imod. Kan du se ham? Jeg kan se, at han sidder der. Han aner ikke, hvad han skal gøre. Piller. Han piller mig. Jeg er ramt, men jeg er unconscious.
Han er ramt igen. Kalle, over bag muren. Jeg er død. Fuck. Nej. Han er færdig. Jeg fik ham. Jeg er nede. Og jeg kunne også godt have taget med betonrøret, hvis det var. Nogen skal ned og redde mig nu, og redde alle vores våben. Ville, du er nødt til at gå ned og fjerne alle våben, nu sådan de ikke kommer til den. Jeg skynder mig ned. Bare hop, Ville. Bare hop. Og du skal give mig bandage. Jeg siger, jeg lægger dig over. Kenny vil ikke gøre dig over. Giv mig bandage, så jeg først vågner op igen, så kan jeg hjælpe dig. Og hvis jeg er blevet ud, så er det slut. Ja, skynder mig.